Der var to haner. En på mødingen og en på taget. Hårdmodige begge to, men hvem udrettede mest? Sig os din mening. Vi beholder vores egen alligevel. Hønsegården var ved et plankeværk skilt fra en anden gård, hvor i lå en møding, og på den voksede en stor agurk, der var sig bevidst at være en mistbænkvækst. Ja, det fødes man til, sagde det inden i den. Ikke alle kan fødes til agurker. Der må også være andre levende arter. Hønserne, ænderne, ja, hele nærbogårdens besætning er også skabninger. Gårdhanen ser nu op til på plankeværket. Han er rigtig nok anderledes betydelighed end værhanen, der er sat så højt og ikke engang kan knirke. Vi er en sige gale. Han har hverken høns eller kyllinger, og han tænker kun på sig selv og sveder spansk grønt. Nej, gårdhanen, det er en hane. Se ham gøre trit, det er dans. Og hør ham gale, det er musik. Hvor han kommer, får man at høre, hvad en trompeter er. Om han kom herhen, om han åd mig op med blad og stilk, om jeg gik op i hans krop, det var særlig død, sagde agurken. Ud på natten blev det et frygteligt vejr. Høns, kyllinger og hanen medsøgte ly. Plankeværket mellem gårdene blæste ned, så det gav et stærkt raballer. Tagstenene faldt, men værhanen sad fast. Den drejede sig ikke engang. Den kunne ikke. Og dog var den ung og nystøbt, men sindig og erstadig. Den var født gammel. Lignede ikke de flagrende himlens fugle, som spurver og svaler. Den foragtede dem. Pipfuglerne, de ringer af størrelse og ordinære. Duerne er store, blanke og skinnende som perlemor. De ser ud som en slags værhane, men er tykke og dumme. Og al deres tanke går ud på at få noget i skrutten, sagde værhanen. Kedelige i omgang var de. Trækfuglene havde også gjort visit og fortalt om fremmede lande, om luftkaravaner og frygtelige røverhistorier med rovfuglene. Det var nyt og interessant første gang. Men senere vidste værhanen, at de gentog sig. At det altid var det samme, og det er kedeligt. De var kedelige, og alt var kedeligt. Ingen var til omgang. Hver en var fad og flov. Ja, verden dur ikke, sagde den. Røv det hele. Se, værhanen var, hvad man kalder blaseret. Og det havde bestemt gjort ham interessant, for at agurken havde hun vidst det. Men hun så jo kun op til gårdhanen, og nu var den inde i gården hos hende. Plankeværket var blæst om, men lyn og torden var forbi. Hvor var siger I om det herne galt, sagde gårdhanen til høns og kyllinger. Det var noget råt. Elegancen manglede. Og høns og kyllinger trådte ind på mødingen. Hanen kom med ryttertrin. Har var vækst, sagde han til agurken. Og i det ene ord fornam hun ligesom hele hans udstrakte dannelse og glemte, at han hakkede i hende og åd hende. Særlig død. Og hønsene kom, og kyllingerne kom. Og når den ene løber, så løber den anden jo med. Og de klukkede, og de pippede, og de så på hanen. De var stolte af ham. Han var af deres art. Kykkerliky, galede han. Kyllinger bliver straks til store høns, når jeg siger det i verdens hønsegård. Og høns og kyllinger klukkede og pippede bagefter. Og hanen forkyndte en stor nyhed. En hane kan lægge et æg. Og ved I, hvad der ligger i det æg? Der ligger en basilisk. Ja, altså synet af den kan ingen udholde. Det ved menneskerne, og nu ved I det med. Ved, hvad der bor i mig. Ved, hvad jeg er for en allerhønsegårdskarl. Og så slog gårdhanen med vingerne, rejste kammen og galede igen. Og det gøs i alle hønsene og i alle de små kyllinger, men de var frygtelig stolte af, at en af deres var sådan en allerhønsegårdskarl. De klukkede og de pippede, så at værhanen måtte høre det.
Og han hørte det. Men han rørte sig ikke derved. Mral det hele, sagde det inden i værhanen. Gårdhanen lægger aldrig æg, og jeg gider ikke. Ville jeg, kunne jeg nok lægge et vingæg, men verden er ikke et vingæg værd. Vrøv det hele. Nu gider jeg ikke engang at sidde. Og så knak værhanen af. Men han slog nu ikke gårdhanen ihjel. Skønt, det var det beregnet på, som hønsene sagde. Og hvad siger moralen? Det er dog bedre at gale, end at være blaseret og knække af.